Tænker du over, hvor vi kommer fra? Hvad der sker med os, når vi dør? Hvem du i virkeligheden er, hvis du er mere end din fysiske krop? Om der er ikke-fysiske væsener omkring os? Hvad bevidsthed er? I denne podcast kan du komme nærmere svarene på de spørgsmål. Der findes mange bud på, hvad svarene er, men dem du finder her, er dem, jeg tror på. Du lytter til den ene side af Anja Lysholm. Velkommen til episode 2. Som jeg sluttede med at sige i sidste episode, så betyder det at tro på et liv efter døden noget for hele ens livsholdning. Troen på, at vi lever evigt, bliver grundholdningen for nærmest alle andre holdninger. Nogle ting bliver ganske ubetydelige, når man ser verden på den måde og andre ting kommer til at betyde alt. Og min påstand er slet ikke, at ikke troende mennesker ikke har eller kan have de samme livsværdier, som dem, jeg kommer til at tale om i dag. Det kender jeg nemlig mange, der har. Men da jeg kun kan vide, hvad der er sandt for mig, så må jeg nøjes med at beskrive, hvad jeg tror, mine egne overbevisninger har af betydninger for mit liv. Og her er nogle af de væsentligste ting. Troen på et liv efter døden indebærer som regel troen på begrebet karma i en eller anden form. For mig har karma ikke noget med straf at gøre. Det er altså ikke sådan, at fordi jeg gør noget grimt, så skal jeg straffes, og så sker der noget tilsvarende grimt for mig. Det handler mere om, at lige tiltrækker lige, og at ens handlinger virker som en boomerang på grund af en kosmisk lov om, at alting bevæger sig i cirkler. Det vil sige, at hvis jeg sender noget skidt ud, så rammer det mig i nakken, og det samme, hvis jeg gør noget godt. Jeg tror, alle gør det bedste, de kan. Og jeg tror ikke, at godt og ondt i virkeligheden eksisterer. Jeg tror på, at jorden er en skole. Jeg tror, vi er her for at lære noget, og at det noget er kærlighed. Og først når vi har lært det, forlader vi den fysiske livscyklus. Og det er ikke nok bare at lære det intellektuelt. Vi skal også forstå alle aspekter af det, alle konsekvenser og leve det. Og derfor er det nødvendigt, at vi både har liv som offer og morder, fattig og rig, nærig og gavmild, sultne og overspisende osv. Vi er ikke alle på samme udviklingstrin i livet på samme tid, og derfor vil nogen gøre ting, andre aldrig kunne finde på. For nogle er det at slå dyr ihjel bare naturens orden, og for andre er det helt uforståeligt. For nogle er krig en nødvendighed, for andre er det barbarisk. Der er ikke nogen, der gør noget ondt. Alle gør det bedste, de kan, set ud fra deres synspunkt. Og uanset hvor ondt andre måtte synes, det er, ligger der en eller anden god intention bag. Den kan være egoistisk, men man ser en eller anden god grund til at gøre, hvad man gør. I øvrigt, når døden ikke eksisterer for en, så bliver et begreb som dødstraf ret tåbeligt. Døden kan aldrig være en straf. I det hele taget ser jeg ingen grund til at behandle andre barbarisk, bare fordi de har begået en barbarisk forbrydelse. Det er klart nok, at folk, der har vist, at de er til fare for andre mennesker, må afskæres fra muligheden for at gøre mere skade, men jeg mener helt klart, at samfundsopgaven ikke må være at straffe dem, men at undervise dem. Mange mennesker er bange for døden. Jeg tror, at hvis man er bange for at dø, så bliver man også bange for at leve. Kan man give slip på den angst, så bliver man mere fri, og heller ikke så bange for at miste. Hvis nogen, man elsker, dør fra en, er sorgen knap så ubærlig. Et på gensyn er ikke så forfærdeligt som et farvel, men det er slemt nok naturligvis. Det skal bestemt ikke undervurderes, bare fordi man ved, at man ses igen. Så sorg er reelt nok, men i det mindste ved man, at man ses igen. Man kunne mistænke, at man bliver lidt ligeglad med dette liv, fordi man ved, at man får en chance igen og igen og igen. Og nogen længes måske endda efter den anden side, fordi der er fred, og man har et større overblik. Men jeg synes, det forholder sig lige modsat. Det ikke fysiske er ikke nødvendigvis bedre end det fysiske. Det er bare en anden tilstand, som med tiden sikkert også bliver kedelig. Og lur mig, om ikke det er derfor, vi kommer tilbage igen hertil. Dette liv bliver ikke mindre vigtigt, bare fordi det er et af mange. Tværtimod vil jeg have så meget ud af det som muligt og opføre mig så godt som jeg kan, så jeg ikke skal tilbage og gentage nogle af de lektioner, jeg burde have lært. På samme måde som det ville være dødssygt at skulle gå gymnasiet om, fordi man ikke lige hørte efter i timerne. Men når jeg nu synes, at det der virkelig betyder noget, er det liv, vi lever her og nu. Hvorfor ønsker jeg så at undersøge efterlivet og tale med afdøde og guider og væsner fra andre dimensioner? Er det ikke lidt ligegyldigt så? Nej, det synes jeg ikke. Det at undersøge, hvad der sker, når vi dør, og hvordan efterlivet ser ud, er for mig som at rejse til en anden verdensdel, fordi man er nysgerrig efter, hvordan de ser ud andre steder i verden, og hvordan andre mennesker er. Det er noget, der udvider ens horisont. Man bliver klogere på sig selv og andre. Man lærer andre måder at gøre ting på. Man bliver et mere bevidst menneske. Der er så utrolig mange aspekter af livet, som vi ikke forstår, og jeg vil gerne forstå dem. Hvor andre har lyst til at rejse til fjerne lande og lære andre kulturer at kende, der har jeg lyst til at rejse indad, opad, udad, hvor det nu er, vi rejser hen, og få et større indblik i alt det, vi ikke kan se, men som jeg ved er der. Og det går videre end bare en interesse for livet efter døden. For det er ikke det andet liv, der er interessant. Det er de aspekter af verden, det kaster lys over, at det er der. Det vil glæde mig meget, hvis der kom en større interesse for det her emne. En interesse, som går dybere end bare, uh, findes der spøgelser, og kan man spå om fremtiden, og astrologi og tarotkort og numerologi. Og ikke fordi, der er spor i vejen med de emner. De er meget interessante, og det hænger jo alt sammen sammen. Men fordi det hele er så meget større, og så meget mere praktisk brugbart i ens liv. Jeg holder af spiritualitet som en naturlig del af ens liv, og ikke bare som et spændende krydderi. Og det er da spændende nok at høre, at nogen har set den hvide dame på et gammelt slot. Men jeg synes, det kunne være mere spændende at finde ud af, hvad det betyder, at hun er der, i et større perspektiv. Det er interessant, at nogen har fået et bedre liv af at skifte navn. Men hvorfor virker det, og hvilke konsekvenser har det på længere sigt at gøre det? Hver eneste gang, jeg har besøgt en clairvoyant siden min far døde i 1997, så har min far kigget forbi. Den clairvoyante eller medie, som man faktisk kalder det, når de kan tale med afdøde, har beskrevet hans udseende, måden han døde på og hans personlighed, uden at kende til ham. Hvis nogen mener, at det så bare er noget, den klærbejante kan aflæse hos mig, så vil jeg altså stadig mene, at det er fantemmeligtastisk og bør undersøges nærmere. Jeg vil gerne være i stand til at kommunikere med ham selv, i stedet for at skulle have hjælp til det fra en udenforstående. Ikke fordi jeg går og savner ham, men fordi jeg i så fald stadig kunne have bevidst aktiv glæde af ham i mit liv som andet end et fjernt minde. Jeg har så i øvrigt lært at kommunikere med ham, men det kan vi tage i en anden episode. Som jeg har sagt tidligere, så har min nysgerrighed i forhold til efterlivet ikke spor med angst for, at det hele slutter, tristhed over meningsløshed eller savn efter et andet og bedre sted at gøre. Den handler simpelthen om en tørst efter viden frem for tro. For selvom jeg til hver en tid vil påstå, at jeg ved, der findes et efterliv så mangler jeg stadig at få det der alt afgørende, uomtvistelige bevis for mig selv, der gør troen til en reel viden. Og det er kun min egen direkte erfaring, der kan give mig det bevis, og ikke nogen som helst andres. Hvordan man kan få det bevis, vil jeg gerne tale mere om i næste episode. Hvis du ikke kan vente på den, så kan du læse mere på efterlivet.dk, eller du kan finde de metoder, jeg tilbyder på uforklarbar.dk. Og du er som altid velkommen til at Giv en kommentar til den her episode inde på Facebook for eksempel, eller på det link, som jeg lægger i show notes. Jeg synes for eksempel, det kunne være interessant at høre, om du har været i kontakt med en afdød, og hvilken indflydelse det har haft på det liv, du lever. Om din overbevisning om, at der enten findes et efterliv, eller at der ikke findes et efterliv, påvirker dit liv på en eller anden måde, din måde at leve på, din måde at tænke på. Det er du velkommen til at fortælle mig. Vi høres ved i næste episode. Tak fordi du lyttede med.